er det med kraller. Det kan sgu godt gå ind og være med krald, det her. Det er med krald. Og det er sjovt med den to. Og det er sjovt med den lille stang her. Kæft, det er sjovt, mand. Det er det bedste, jeg har gjort indtil videre på den her tur. Jeg lige have et lille trofæbillede her. Hvordan er så en lille enhed? Ej, den er også stor den ene her, mand. Den sidder godt der.